så gerne på Spises vegne sige dig tusind, tusind tak, fordi at du bliver ved med at rejse med os her til Rhodos. Og det er jo faktisk 65 gange, at du har været her. Og det er vi virkelig så glade for. Vi sætter stor pris på det. Og vi synes, at det er så sejt og så livsbekræftende, at du bliver ved med at komme her selv den dag i dag. Og du er jo også et bevis på med dine 90 år, at rejse er at leve, som H.C. Andersen jo siger. Yeah. Ja. Så yeah. Vi er så glade for, at du yeah. bliver ved med at komme her. Yeah. Og, ja. Ja, jeg siger også mange tak. Og jeg skal prøve, men jeg tror ikke, jeg kan klare den, altså med 65 år mere. Og der er jeg nok kræmeret. Men okay, måske kan jeg klare det et år eller så. Ja, så det så håber vi i hvert fald. Men altså, kan jeg klare det, så gør jeg det. Vi må se, om vi også kan runde de 70 gange. Ja, det er da muligt. Ja, det er det.